Regensen er jo en af Danmarks ældste kollegier, som ligger i hjertet af København. Og det er et meget socialt kollegie. Det var virkelig, virkelig fantastisk at flytte ind på Regensen. Og også meget hårdt. 100 mennesker, som jeg lige skulle lære at kende, og et hav af traditioner og alle mulige forskellige ting, som man ligesom skulle sådan tilpasse sig. Jeg kunne godt lide det her med, at det var det her sted, hvor at ens relationer var der, hvor man boede, og man forholdt sig til dem hele tiden. Hvis man kommer udefra og flytter ind på Regensen, det tror jeg vil være en meget stor gave. Det kan være lidt voldsomt at lige pludselig at stå uden hele sin socialsfære, som man har derhjemme, og så at skulle danne noget selv. Og der tænker jeg lidt, at her der bliver man det meget givet. Jeg tror egentlig, det der betyder allermest for mig i forhold til at bo på Regensen, det er nok det der med, at man altid har et fællesskab at vende hjem til. Folk, der vælger at bo her, har aktivt valgt at bo sammen med mennesker. Og de er her, fordi de ønsker at give noget til fællesskabet og engagere sig sammen med andre mennesker. Og hvis du vil søge ind på Regensen, så skal det være fordi, at du tænker, jeg kunne godt tænke mig at bo et sted, hvor at der sker en masse socialt. Jeg kunne godt tænke mig at lære andre mennesker om mig og det jeg kommer fra, og dele det med andre.